Hej, jeg ønsker at bevise produktreglen. Produktreglen er det, som tillader os at differentiere funktioner som denne. Det vil sige, vi har en funktion, som er sammensat af to delfunktioner. Her har jeg kaldt den g af x og h af x. Produktreglen den fortæller os, at f af x mærke, jamen det er lige med h af x gange g mærke af x, plus h mærke af x gange g af x. Så hvordan kommer vi frem til det her? Jamen, det gør vi ved hjælp af firkanter. Lad os kigge på den her firkant her. Det er et rektangel for øvrigt. Firkanten den repræsenterer f af x. Altså dens areal repræsenterer f af x. Hvis vi kigger på det her som en firkant, jamen så har vi jo, at den ene side, den er g af x. G af x, og den anden side, den er h af x. Okay, så hvad sker der, når vi giver x en lille ændring d af x? Jamen, så sker der det, at vi tilføjer, det kan også være negativt, men i hvert fald vi tilføjer et lille areal. Her der tegner jeg det, så det kan ses, men i virkeligheden så vil det være infinitesimalt lille. Det vil sige i praksis usynligt. Og det her nye areal, det er simpelthen opgjort, som det kan ses, af tre rektangler. De her rektangler, det vil simpelthen sige, at vi har, at d af x, nu skal vi op, dx, jamen det er, df, det er lige det her rektangel, vi har her, som er h af x, gange ændringen i g af x, det vil sige g gange hvor stor en andel af en enhed vi har bevæget os, det vil sige dx. Plus, så har vi det her areal hernede. Jamen, hvor stort er det areal? Jamen, det er g af x gange ændringen i h af x gange hvor stor en del af en enhed vi har bevæget os ud af x-aksen. Plus det areal hernede, det lille firkantede areal, som er lig med h af x gange igen, hvor stor en enhed, hvor stor en andel af en enhed vi har bevæget os, det vil sige d af x gange grundlinjen, som er g mærke af x, igen gange hvor stor en enhed af hvor stor en del af en enhed vi har bevæget os hen. Det her udtryk her, jamen det kan vi forenkle. Det kan vi gøre ved at dividere med dx på begge sider. Derfor så får vi df divideret med dx, som vi ved af f, som vi jo ved af f af, altså f mærke af x. Som er f mærke af x. Hvis vi så tager og dividerer med dx på den anden side, jamen så får vi, at det første stykke her, jamen der er en dx vi kan forenkle ud her, så det vil sige at resten står tilbage. Så vi har at h af x gange g mærke af x, og dx'en forsvinder, plus g, igen næste udtryk, der er der en dx, den kan vi forenkle ud, og det vil sige at resten står tilbage, og vi får derfor at det bliver g af x gange h mærke af x, og i det sidste udtryk herover, der får vi at h af x, der får vi h mærke af x
gange dx gange g mærke af x, og den sidste dx forsvinder. Hvad kan vi se ved det her? Jamen det vi kan se, det er, at som dx det nærmer sig en infinitesimal lille størrelse, jamen så vil denne her del af udtrykket, som jo bliver ganget med en uendelig lille værdi, jamen det vil helt forsvinde. Så det vil sige, at den kan vi slette. Tilbage har vi det her udtryk. F mærke af x er lige med h af x gange g mærke af x plus g af x gange h mærke af x, hvilket ikke er det helt samme her, men eftersom at gange er kommutativ, så er det matematisk det samme udtryk. Og det ved produktreglen bevist.